Velkommen til denne korte indføring i, hvordan man arbejder med publisher-skabeloner. Og jeg prøver at vise jer, hvordan man laver en lille publikation i A5-formatet for institutioner. Dobbeltklikker. Og vi har den her. Det er forsiden, vi starter på. Og herude i venstre siden kan I se, der er præinstalleret 4 sider på den. Forside, nogle indholdssider og en bagside. Bevæger musen hen over forsiden, så får vi en markør, hvor jeg kan hente billedet ind. Og jeg finder bare et tilfældigt billede og indsætter. Der, når jeg er tilfreds med, hvor den skal være, klikker jeg udenfor. I kan se, der mangler det her gitter, som er karakteristisk for kommunedesignet. Det ligger om bagved, så vi skal flytte den her en tak bagud. Når jeg klikker på billedet, hvor jeg står i fanden format, så har jeg mulighed for at klikke på denne knap og flytte bagud. Så kommer gitteret frem. Sådan. Godt. Næste er, at der mangler et logo for institutionen. Den er der reserveret plads til her. Jeg klikker, og jeg ser, om jeg kan finde et tilfældigt logo et sted i en fart. Så er det bare et rent blivt logo. Den er lidt for stor, så jeg skal lige have kørt den lidt ned. Den bevarer selv højde-bredde forholdet. Sådan der. Godt, klik udenfor. Den har vi der. Så er det sådan, at normalt, når man ser en skive kommunebrochure, så er denne fane hernede, den er orange. Jeg har sort og grå kommunefarverne. Institutioner har mulighed for at vælge en anden farve, som måske passer mere i tråd med institutionslogoet. Hvis jeg klikker her, og klikker på formater, under tegnefunktioner, så har jeg mulighed for at vælge en anden fyldt farve. Lad os sige, at den her den skal være rød, i stedet for, den har vi der så. Godt. Man kan skrive oven i overskriften med en rigtig fonttype, og en ny underoverskrift. Skriv det rent liv. Det kommer automatisk på, hvis man ikke skriver andet. Man har mulighed for at skrive sin egen institutionsslogan, hvis det var relevant. På side 2 og 3 indsætter et tekstfelt, tegn tekstfelt. Så det er lidt anderledes end Word. Og skriver. Så man skal altså selv definere områderne, hvor man skriver. Godt. Så vil jeg indsætte et billede. Klik udenfor. Og indsæt pladsholdet til billedet. Rykker den lige hen, så den passer med. Og jeg skal lige hive der for at få den. Sådan. Og jeg åbner stifinder ved at klikke igen. Finder jeg bare andre billedeksempler. Sådan, der er jeg tilfreds. Klik udenfor. Vi har en bagside her, som I kan udfylde med jeres institutionsnavn. Men hvis I nu ikke er tilfreds med kun 4 sider, så skal I indsætte nogle flere. Vi går op i menuen Indsæt, og klikker på pilen nedenfor, og indsæt side. Det er vigtigt, at I tager den nederste. Her kan man vælge antallet sider, man ønsker at indsætte. Start med 2 sider. Og den står korrekt, og så skal I så vælge master side B, det er indholdssider, og sige OK. Kommer der 2 sider mere. Som man kan se, de 2 nye sider har den korrekte bundlinje hernede, hvor I så igen kan indsætte tekstfelter, grafer, billeder osv. osv. Det var det, jeg ville sige om det.